Så er den her. Den nye bog, som er en kulturhistorisk mosaik om hunde. Hunde er vel også en slags mennesker, skrevet af Poul Malmkjær. Den er lavet som en coffee table book, som kan ligge frem og se ud. Samtidig med, at den har en masse sjovt og spændende indhold. Der er også mange illustrationer. Historierne, de er taget fra filmens verden, fra maleriernes verden, fra tegneserier, fra sange, fra gobelinger og helleristninger, you name it. Alle mulige historier samlet i den her store bog. Den koster 375 kroner, og hvis du forudbestiller den nu, inde på trofast.dk, så bliver den sendt portofrit efter udgivelsen, som er den 18. maj. Du kan så også få den signeret af forfatteren. Hvis du bor på Sjælland og har lyst til at komme til Gentofte den 18. maj på biblioteket Gentofte Gade 45, så kan du være med til receptionen og selv snakke med forfatteren og få din bog signeret der. Men ellers er du som sagt velkommen til at gå ind på Trofasts hjemmeside og forudbestille bogen. Jeg håber, vi ses eller høres ved. Ha' det godt.